Jeg ved ikke, hvad det er, men der skete noget med mig. Jeg kender ikke den her følelse. Det kilder lidt, når jeg ser på en mand uden tøj. Jeg tror, jeg tænder på pølse. Så nu er jeg ude på jagt efter nogen, der har masser af erfaring. Jeg tror godt, jeg ved hvem. Oh my god, skatter. Du skal bare prøve en nat med mig, du ved, ikke? Hvem vil ikke have lidt? Rasmus. Hvem vil ikke have? Rasmus. Er det mig nu? I ved jo godt, jeg er homoseksuel. Jeg er så smuk, at jeg kun tænder på mig selv. Og du vil gerne have min seng op på din, men så skal